Hvad så? Det er nummer 7. Ja, det er lige at være færdigt. Og den er rigtig god. Den er faktisk helt vildt god. Thomas Sabine. Hvorfor har du... Tillykke med hunden. Det er Rasmus. Tak. Tak. Hvad fik du? Jeg sluttede med 12. Med 12? Ja. Jeg fik 5. Altså, du bestod jo ikke. Og værsgo. Den er oplagt, så det er ikke derinde. Hvad kan vi gøre? Jeg er tæt på at være klar her. Men det er også en dag, hvor vi har så meget... Filmer du nu? Ask! Så spørger man om lov! Nu taler jeg ned til dig, fordi nu står jeg meget højt. Prøv lige at høre. Ask. Hvad er det, du taler ned til folk? Du kan ikke, altså... Det går ikke. Du kan ikke instruere den her film, når du ligger nede på gulvet. Jamen, jamen har jeg så rart? Må jeg... Hvad skal vi gøre? Det er fucked. Jeg sætter op ud af. Herund. Er det sjovt at lave film? Det er det sjoveste, specielt fordi man får lov til at drikke helt vildt meget vand, så man skal tisse hele tiden. Tisse hele tiden, slå knæet, gå over tid. Og få en bold i hovedet. Og få en bold i hovedet. Ja, altså det kræver meget. Det er skide godt. Jeg kan sagtens bevæge mig sådan her. Der er ikke noget skyld. Så det er bare sådan, at jeg prøver at springe ud. Ja, altså lidt emotionelt. Nu er det farvel. Nu er det farvel. Nu er det farvel. Og vi er kede af at sige farvel. Ja, lidt kede af. Det var så hyggeligt. Hvad så? Prøv at lære, vi har en dag med dig i morgen. Jamen, det er sige farvel til dem jo. Nå. Til os. Altså, det forstår jeg. Og det var så fedt at spille en bitch. Ja, det har været fedt at spille med. Jeg synes, det bare har været så dejligt. Så dejligt. Er du stadig en character, Anders? Yay. Det var derfor, han...